beregner en ny rute. Always and forever, yeah. Rundt omkring i Danmark, og faktisk rigtig mange steder i verden, så er det nogle gange lidt kedeligt, lidt gråt og lidt trist at komme ind i en kirke. Men så er der de kirker, der adskiller sig fra det billede, og en af dem, det er den, de har her i Efesos Shampoo. Du er jo ledende præst i kirken. Hvad er det, I gør rigtigt her i Efesos? Merhaba. Merhaba, ja. Det betyder vel velkommen. Ja. Det vi gør, det er, at vi deler meget liv med hinanden. Ja. Vores hverdagsliv og trosliv hjælper hinanden, formaner hinanden, når der er behov for det. Ja. Og det lyder jo ret klassisk egentlig, kristent. Men I går jo lidt længere end det, eller hvad? Ja, det kan du sige. For eksempel opfordrer vi til, at dem, der er gode til at synge, de synger højt, når vi synger. Og dem, der ikke er så gode til at synge, de tier helt stille og synger med ind i dem selv. Ja, men jeg kan se på jeres hjemmeside, at I gerne vil være et varmt og åbent fællesskab. Er det ikke lidt ekskluderende? Nej, slet ikke. Sådan ser vi det ikke. Vi er klar over, at vi hver især har nogle gaver, og dem skal vi bruge og udvikle og blive bedre til. Ja. Og det er det, vi gerne vil her i menigheden. Og derfor er der også mange, der kommer til her, fordi de gerne vil udvikle sig og blive bedre i troen på Gud. Ja. Og det kommer også til udtryk i den måde, vi ligesom agerer på vores adfærd. Der er ikke nogen, der får lov til at løfte armene under lovsang, hvis de sveder eller har store løgring under armene. Og det samme gør sig gældende med maden, man indtager. Har man spist for meget dønerkebab eller fyldte peberfrugter, så bliver man nede bagerst i kirken, for at der ikke kommer ildelugtende gasser rundt omkring. Og kritiske røster vil jo måske sige, at Gud ikke lidt ligeglad, når han i forvejen har rigtig dygtige sangere fra f.eks. Hillsong, eller ja, London Girl, eller Kirk Franklins kor, og lige den på, hvis det er. Er det ikke lidt lige meget for Gud at se, hvor godt man lige præsterer? Muligvis, men jeg vil altså ikke ture at begynde at prøve for meget af. Nej. Vel? Og I gør jo et eller andet rigtigt. I vækster i medlemstal, I vækster i, ja, I er blevet kåret til den mest bæredygtige kirke på planeten, og samtidig så er der plads til børnefamilier og udvikling blandt andet af nådegaver og andet. Er der ikke en lille sten i skoen, hvis du sådan skal være helt ærlig? Er der ikke et eller andet, der lige I kæmper med, eller som I synes, det skal lige oppe sig lidt? Jo, der er altid sten i skoen, for vi går med bare fødder her, men spøj til side. Men jo, altså hver dag, det er jo en prøvelse for os. Vi skal slide og slæbe og udholde meget i forhold til den måde, vi gerne vil leve. Og det går også nogle gange i hjerte og i hoved, når de ting, de ikke lykkes. Men der minder vi også bare os selv om, at vi er altså en af de bedste menigheder til os at komme igennem de her kampe. Det ved vi med os selv, og på den måde løfter vi os også i flok. Ja. Og så minder vi også os selv om, at den, der sejrer og bliver i ordet, får jo lov til at spise af livets frugter til sidst. Ja, og ordet det går ud fra det, det er den der. Ja. Ja. Selvom din kirke ikke har en prisvindende barista, så håber jeg, at du også har fået lyst til lidt frugtsalat. Den kan du i hvert fald finde opskriften på inde på vores hjemmeside. Og så er vi tilbage igen i morgen med et nyt indslag på kirketurnéen. Vi regner en ny rute.